Direktør Jens Thøgersen med et konkret bevis på, at der findes lys i mørket for virksomheder i Baltikum. Vi er meget stolte af det, og det er da rart, at der er nogen, der lægger mærke til det arbejde, vi går og gør i hverdagen. Jens Thøgersen er direktør for den danskejede virksomhed Baltic Candles i Letland. Virksomheden er netop blevet kåret som den 3. bedste eksportvirksomhed i landet af det lettiske investerings- og udviklingsbureau. They have managed to obtain several new markets. They have diversified their exports and totally are exporting to about 12 different markets. Virksomheden producerer stearinlys, og det gør den så godt, at salget på eksportmarkederne er stødt stigende, trods den globale økonomiske krise ikke er afblæst endnu. Vi har tilført virksomheden, mener jeg, skandinavisk design og den vesteuropæiske kvalitet, så vi er fuldt på højde med alle andre i kvalitet. Og så samtidig udnytter vi de fordele, vi har af at være i Letland, hvor vi har lidt billige omkostninger på alle punkter, og vi ligger meget tæt på det vesteuropæiske marked. Efter en historisk hård opbremsning i de baltiske økonomier er eksporten fra Estland, Letland og Litauen igen begyndt at stige. Den økonomiske opbremsning har nemlig betydet, at reallønnen er faldet, og det gør de baltiske virksomheder konkurrencedygtige på eksportmarkedet. Latvia can offer lower production costs because of quite substantial unemployment. Let's say price for labor has decreased during 2008 and 2009. De faldende lønninger og ejendomspriser betyder, at Baltikum igen er blevet attraktivt for danske virksomheder at outsource til. Det vurderer den danske ambassadør i Letland. Krisen er selvfølgelig frygtelig for de mennesker, den går ud over, men den fører altså også til en udvikling, som gør det mere attraktivt at investere her. Det er sådan, at lønningerne er faldet, der er kvalificeret arbejdskraft til rådighed, og også priser på fast ejendom og på produktionsudstyr falder i øjeblikket, så konkurrencedygtigheden stiger, og det er blevet et mere interessant marked at investere i. Hvis man har idéer om at udsource noget, så er det den rigtige tid at gå i gang med det nu. Baltic Candles har i løbet af det sidste år ansat 150 nye medarbejdere for at kunne følge med ordretilgangen fra eksportmarkedet.